Hey guys, jeg skal klare mig, imens jeg taler om noget. Jeg ved ikke, hvis I vidste, men altså, jeg fik en telefon til januar, altså der, hvor min fødselsdag var. Og sådan, men den her kanal er jo på min mors telefon, fordi det var min første telefon. Og sådan, derfor, hvis jeg skulle lave videoer, ville jeg altid gøre det på min mors telefon. Og så, det er kinda derfor, sådan, jeg laver ikke så mange videoer, som, ja, fordi jeg får ikke virkelig lov så meget mere, men så de store videoer lavede jeg normalt på min egen telefon, men den slækkeplads var for fyldt eller sådan noget, så sådan min LaLandia-vlog kom ikke ud, fordi at min læggeplads var for lidt, for fyldt, og så sådan havde den slettet sådan de mest vigtige clips. Og så resten skulle jeg bare slette, fordi det ville jo ikke være sjovt, hvad det er, jeg siger. LaLandia-vlog. Jeg har lige spist. Bare til bowling. Men ja. Så ja. I'm so sorry. Jeg har lige brugt den her, men ja, det var off camera. Og jeg har også lige brugt den her. Så I'm so sorry, seriøst, jeg er så ked af det over det, men jeg håber, jeg får en ny læggeplads til jul. Nu bruger den her moisturizer. By the way guys, vi skal over 20 gæster i dag, så jeg skal bare sådan, ja. By the way, det her fra Bioma. Bioma er en god brand, men sådan, den brand stinker bare så dårligt. Jeg ved ikke hvorfor, men den er seriøst så god. Ja, så det er derfor jeg ikke laver så mange videoer mere, fordi min læggeplads tingest er for fyldt, og så giver min mor normalt ikke lov til at bruge min telefon i så lang tid. Jeg kunne ikke lave en stor video med min mor, så ville min mor bare være så sur, fordi hun elsker en telefon. Ligesom mig faktisk. Håber I forstår. Bye!